Foxtrot 6 her. Airsoft Armory, de har været så søde at låne mig den her. Det er en GRG Firehawk, som er en meget speciel udseende lille M4. Den er lavet polymer, ud over nogle få dele, som er lavet metal. Det er flammeskjuleren, det er sigterne, det er ladegrebet, og så er det kolberøret, som er lavet i metal. Kolben her, som ser utrolig lækker ud, den kan indstilles, har 5 indstillingsmuligheder og kører lækkert frem og tilbage. Den kan også låses, hvilket gør, at der ikke er noget wobble i den. Hvor når den så er låst op, så er der wobble. Så låsen den virker faktisk utrolig godt. Den larmer dog en del. I kolben der er der også et lille rum, som du kan komme ind til ved at trykke på den knap, der er her. Og så presse ned. I det her rum, der kan du for eksempel have noget værktøj måske, eller et batteri til dit sigte. Der kan ikke være et batteri til geværet i den. Det lukkes ved at trykke ind på den sådan der. Inden under kolben skal batteriet sidde. Det skal sidde i kolberøret nemlig. Der er ikke ret meget plads, fordi der skal selvfølgelig også være plads til sikringen, og der er ledningerne og stikket. Det batteri, som jeg bruger her, det er et LiPo 7,4 volts batteri, og det passer ret nemt ned i kolben. Men som sagt, så skal der være plads til alt det her også. Men når man så får batteriet i, så kan det også godt være der. Sigterne, de er utrolig lækre. De giver et godt udsyn, fordi de har den form, som de har. De er ikke ret store. Det her det har en V-form, og det her det har en U-form. Og det er faktisk behageligt at kigge igennem. Det bagerste sigte, det kan vippes. Det har et stort hul her, og et lille hul. Det lille hul, det vil jeg ikke bruge til noget som helst, men det er da rart at kunne vælge, hvis det skulle være. Det er flip-up sigter, så man ved at trykke på den her knap, kan flippe det ned og tilbage op. Og det gælder også bagsigtet her. Flammeskjuleren her, det er også en loudner. Det vil sige, at den forstærker lyden fra mundingen. Og den har et ret voldsomt smæld. Den er ret stor i forhold til geværet, men det gør ikke noget, for det ser faktisk ret fint ud på den. Så har vi magasinet her. Det er et plastikmagasin, som er belagt i gummi, så det er utrolig nemt at holde ved. Det har nemlig også de her til at lægge fingrene i. Det er rigtig fint. Hvis du ikke har et greb, så kan du holde ved magasinet i stedet for. Det sidder utrolig lækkert i geværet. Det sidder ikke særlig løst, og det er meget nemt at få ud og ind. Geværet det bruger også normale M4-magasiner, hvis ikke det er nok med et stort high-cap magasin. Og high-cap, det vil sige, at du kan fylde det på her, og så er der et hjul i bunden, du kan rulle på, og så bliver det ligesom trukket op. Inden jeg tager den med på banen, vil jeg lige teste, hvor hårdt den skyder, og hvor præcis den er. Det bliver målt i meter sekundet med 0,20 grams kugle. 93,4 93,8 93,6 93,8 92,9. Målet jeg skyder efter er 14 cm bredt og 14 cm højt, og banen den er 17 meter lang. Men nu siger, at 9 ud af 10 det er ret godt af sådan en lille våben. Så vi prøver at tage den med på banen. Da hun forlod mig den dag til mig. Den store sanger bliver nok aldrig. Jeg har taget GRG Firehawken med op til Nordjylland. Det er ikke den optimale bane at udnytte geværets potentiale på. Den ville nok være sjovere at bruge på en bane med tæt bebyggelse. Jeg viser lige nogle få korte klip, bare for at vise, at den absolut godt kan bruges. Jeg fik ham, gjorde jeg ikke? Jo, det er. På grund af de mange træer, så er det desværre svært at se, hvad jeg skyder efter.
Jeg trykkede nok lige lovligt mange gange på aftrækkeren. I det her klip har jeg brugt cirka et kvarter på at mave mig frem i skovbunden, uden at få et eneste kill indtil videre. Inden jeg prøvede Firehawken, var jeg ikke ret glad for korte M4'er, men jeg må indrømme, at den har overrasket utrolig positivt. At den så lille M4 ud af boksen kan være så præcis, det var jeg meget overrasket over. Hvis den giver G Firehawken, når du kan tænke dig at få fingrene i, så kan den købes hos airsoft.armory.dk. Jeg lægger et link i beskrivelsen, så den er nem at finde. Tak fordi du kiggede med.